Goddag, mit navn er Ketil, og velkommen til Go North. Vi er i dag taget til destination Kystlandet, og vi befinder os lige syd for Aarhus, i Odder, Horsens og Hedensted Kommune, helt ned til Vejle Fjord. Og det er et fantastisk område, men jeg vil smutte ind bag kameraet, og så vil jeg overlade ordet til dem, der bor her, dem, der er på besøg, og dem, der brænder for det, de går og laver. Velkommen til Horsens. Jeg hedder Sara. Jeg vil tage jer med på en lille oplevelse her på vores hotel, som er 300 år gammelt. Så lige nu, der befinder vi os simpelthen på Danmarks allerbredeste gågade. I gamle dage, der var Horsens en hestehandlerby. Vi var så nærmest et knudepunkt for handel der i 1600-1700-tallet. Gerhard de Lichtenberg opførte det her palæ som et samlingssted for erhvervsfolk. Det var her, de rige familier kom. De kom for at blive set, de kom for at nyde og hylde det gode liv, som vi også gør i dag. Når man kommer ind her på Jørgensens Hotel, så modsat mange andre steder, kommer man faktisk ind i en stue. Og det her var jo de private gemakker for Gerhard de Lichtenberg og hans hustru tilbage i 1744. Det er helt nyrenoveret. Det har været lukket i en årrække, mens man funderet over, hvad skulle man med det her ekstraordinære barok palæ. Og så var det, at den nu desværre afdøde entreprenør, Michael Mortensen, simpelthen valgte at fuldstændig restaurere det her fra kælder til kvist. Kongesalen, hotellets største sal. Det har været en natklub, der hed Kit Kat and the Bird. Så her i 60'erne og 70'erne, der var der virkelig gang i den. Det var sådan et sted i Horsens. Så vi har rigtig, rigtig mange gæster, som kommer op og genopleve minderne. Og det var her, de blev forelsket. Så vi har jo også glæden af og æren af at kunne holde deres guldbryllup og deres diamantbryllup den dag i dag i de samme rammer, hvor de mødte hinanden. Vi befinder os i Royal Suite, og navnet er ikke helt tilfældigt. Det er her, hvor Frederik den 5. Han boede i 1749. Mange af vores gæster, de siger, at de ved ikke rigtig, hvad det er, men der emmer bare kultur, historie. Det emmer simpelthen bare ud af væggene. Så vi er så heldige, at vi kan omgive os med så meget historie, så meget respekt for historien, som vi har her på Jørgensens Hotel. Jamen, jeg kommer fra Aarhus af, og jeg er på gennemvandring. Jeg har tænkt mig at gå langt ned sydpå og håber at komme langt ned i Europa. Men synes, det er et vildt flot område. Jeg blev ret overrasket, for eksempel ude ved Sondrup Bakker, gik jeg sent i går eftermiddags. Og det havde jeg jo ikke regnet med, at jeg lige pludselig skulle tage ondt i fødderne, fordi det gik simpelthen sådan op og ned. Men det var vildt flot, og jeg har boet og vokset op i Aarhus, men vi har ikke bil. Så jeg har simpelthen aldrig rigtig kommet hernede i det område her og fået set mig om. Og så kan man godt ærge sig, at man ikke har haft en bil. Men nu er jeg ude at gå, og så er det jo fint nok alligevel. Vi skal til Jernø og snappe toen af. Jeg er en gammel bondemand her fra Jernø, eller som bor på Jernø siden 78. Og så er jeg sådan til egen med efter alder og kom til at køre lidt med turister. Ja, her er Karl. Så står vi jo uden for Jernø Kirke, og det er jo Danmarks næst mindste. Jeg plejer jo gerne at byde folk velkommen hen i det ældste hus på Jernø, vi har. Kirken her, den er fra omkring 1300. Men når vi så er inde i kirken her, så kan vi jo se lige pludselig, så har vi jo et vikingeskib her. Ude i den søste hjørne af Jernø, der har vi haft en vikingboplads, hvor professor Glob i 1934 har gravet nogle 90 gravpladser ud. De gravpladser, de illustrerer jo så ligesom, at de har boet mange mennesker. Hvorfor så på Jernø? Ja, det er jo nok fordi, at vi er stenrige, og det vil I jo komme til at se, når vi skal rundt på øen, at vi er stenrige. Og så er vi jo på en ø, det vil sige, at vi har voldgrav rundt om os. Men i sin tid, da vi flyttede herover, der var vi jo mange bønder som sådan. I dag er vi faktisk kun nogle få plantavle tilbage. Dengang der havde vi køer og grise og alt det der, men det kan ikke lade sig gøre i dag med Lukas Vigson med færge. Der
lastbilen bliver større og større, så det er umuligt. Når vi så kommer bedste ud, og vi kan se alt det eng, vi har her om at strandingen, hvor vi har alt det fugleliv, som har med vand at gøre, ruer på land. Og det har vi det hele over, fordi at vi ikke har ræven. Vi er faktisk et af de eneste steder i Danmark, hvor vi ikke har ræve. Alle husene over, det er været kampestensbyggeri, og hvis man så går ind og kigger, så kan man se, at det er forskellige håndværkere. Det er jo kampesten og kampesten og kampesten, for det er det eneste byggemateriale, vi har herovre, som var bare lige at tage af. Og det er derfor, jeg siger, at vi er stenrige. Herinde til venstre, der har vi vores gamle skole. I gode gamle dage, der var der en lærer inde, det her Alfred Assen. Han fandt ud af hernede i Søndermark, nede ved Gunnar og Helene, at der boede sådan en ussel mand. Den her mand dernede, han var godt fordrukken på et tidspunkt, så ham får han så fat i, for ham givet det, nu ved jeg ikke, hvad det hed dengang, men det vi kalder en kold tyrker. Ja, det hjalp ikke lige i første omgang, så fik han en tur mere, og dengang hjalpet. Han var sådan, han malede lidt på nogle tegninger. Så han ville jo gerne betale hans husleje, og det gjorde han jo så til Gunnar Helene i form af, at han havde lavet en masse billeder. Gunnar Helene kunne så ikke lige ud fra de streger der finde ud af, hvad det skulle ligne. Så de tog sådan en hel masse billeder og smed i kakkelovnen. Og den her uslemand, han hed jo Asger Jorn. Men det gjorde jo ikke Gunnar Helene, fordi noget, at de fik det brændt af, og de fik at vide, at det var mange penge værd. Det var meget værd for arvingerne. De har godt nok bandet dem lidt. Hej, og velkommen til Horsens Kunstmuseum. Jeg hedder Julie Horne Møller og er til daglig museumsinspektør her på det her meget flotte kunstmuseum bag mig. Horsens Kunstmuseum ligger i Karolina Amalielunden, som er en af byens flotte parker. Museet åbnede i 1984 og har siden da huset et utal af udstillinger for alle, selvfølgelig, der har en interesse i at komme og se eksperimenterende samtidskunst. Og så er jeg egentlig født og opvokset her i byen, så heldigt for mig, så fik jeg lov til at arbejde på byens fine kunstmuseum, hvor jeg er født og opvokset, så det er jo dejligt. Som barn var jeg egentlig slet ikke klar over, at jeg havde en interesse i kunst. Hele min familie arbejder med dyr, så jeg tror egentlig kom bag på hele familien, at jeg egentlig var interesseret i kunst. Det kom også bag på mig, faktisk. Udstillingen, som vi har herinde lige for tiden, det er en udstilling, vi lige har åbnet med en ung maler, der hedder Frederik Nebelrød, i 84. Der åbnede det med et fokus på den her kunst, som var lige nu, der i 80'erne. Og det er så det, der stadigvæk er vores strategi, så vi samler og udstiller kunst, som er lige nu. Og udstillingen, som vi har med Frederik her, det vil være sådan et fint billede på, hvad sådan en eksperimenterende samtidskunstudstilling kan være. Nu er vi rykket i museets gamle afdeling. Det er den del af huset, som var der, da museet åbnede i 84. Og der er min chef, Claus Hadorn Olsen, han købte det her maleri af Michael Kvium. Der anede Claus jo ikke, hvordan det kom til at se ud med Michael Kvium. Og det er jo også sådan, det er den dag i dag, når man køber kunst. Man ved jo ikke, hvad der sker med kunstnerne. Man ved ikke, om de bliver det nye Picasso. Nu er vi på vej ind i vores magasin. Det kræver mange kræfter at komme herind. Nu skal vi blive ud af det. Altså, det er museets, et af museets skatkammer. Og det, der er herinde, det er vores store samling af kunst. Her hænger der et par malerier af Michael Kvium og Erik A. Frandsen. Det er vores opgave at passe på kunsten for evigt. Og vi ved jo ikke, hvor lang tid for evigt er, men malerier som dem her, de kan jo holde i mange hundrede år. Og så er det vores opgave hele tiden at tjekke dem og passe på dem og sørge for, at de er i orden. Og hvis de ikke er, så skal vi ringe til vores konservatorer, og så kommer de og kigger på dem. Og vi har næsten altid nogle ting til konservering. Den, der står her, det er, der er en stor skulptur, der er Bjørn Nørgaard. Det er så faktisk kun en del af den, fordi det er jo også det, der er, når man ser tingene på magasin, det er, at så er tingene tit lidt afklædt. Man kan risikere at komme her, hvor der så måske ikke er så mange gæster, og så tænker man, som museumsansat, så er det godt nok et stille og roligt arbejde, hvor der er masser af tid til at sidde lige så stille og filosofere og drikke kaffe. Men det, vi står i her, er jo også arbejdet. Palleløfter skal alle kunne køre med, fordi det er sådan noget af en væsentlig del af arbejdet, så det er fint, at man kan gå rundt med halskæder på og kjole, men man er også nogle gange nødt til at trække i malertøjet og arbejde, altså fysisk arbejde, fordi det kræver det også. Vi er et hus med 7 ansatte og har over 3.000 kvadratmeter, og det hele skal jo passes og ordnes, så det kan godt være, at man har en fin inspektørtitel, men i virkeligheden så er arbejdet alt andet end glamourøst, og det er det, jeg faktisk elsker allermest ved det, det er, at det har alle facetterne. Mit navn er Janne Skov, og jeg har den mest fantastiske butik Fuskov, som er et gastronomisk univers. Og lige nu der er vi i Brastrup. Brastrup er en lille provinsby,
som ligger imellem Horsens og Silkeborg. Jeg startede på Skov i 2014. Jeg trængte simpelthen til at få mit eget. Og jeg er vild med at lave mad, og har altid kun lide sådan nogle typer butikker her, når jeg har været ude at rejse, så jeg sprang på det. Vi importerer selv rigtig meget fra udlandet. Vi elsker sådan noget her, hvor man kan stege, man kan bage, man kan det hele. Det kan også komme med en tur ud på grillen. Og så er det bæredygtigt. Herover der har jeg simpelthen alle de våde varer. Alt vores spiritus. Og som noget specielt har vi fået lavet vores egen gin, hvor vi har haft en lokal kunstner, Lars Kilderik, til at designe vores etikette. For et stykke tid siden der fik jeg besøg herinde i butikken af en lille dreng på 4 år, som siger til mig, Janne, nu tør jeg godt at sove alene. Så siger jeg til ham, hvad der er sket hjemme med dig, siden du sådan godt gør det nu? Jamen, jeg har fået en af de her mus, ja, nu ligger den og sover ved siden af mig. Og efterhånden så har vi rigtig mange, der kommer ind og siger til os, det er første gang, vi kommer, men vi har snakket med nogle af de har sådan været så begejstrede for at være herude, så nu vil vi også gerne se, hvad det er for noget, ikke? Og de fleste af de kunder, der sådan kommer, selvom vi bor i sådan en lille bitte by her, så får vi faktisk nye kunder hver eneste dag, og det er vi pævestolte af. Så har vi valgt at lave vores egen kaffe, og jeg har været over ved Brian, som har resteret, og lave vores egen kaffe. Vi mixede kaffe en halv formiddag. Jeg har aldrig nogensinde drukket så meget kaffe før i mit liv, og det her det blev så resultatet. Jeg valgte at blande 5 forskellige typer kaffe, og man kan få kaffen som malet kaffe, man kan også få det som bønner og så selv male derhjemme. Velbekomme. Så har vi et meget yndet udflugtsmål i byen, som også giver os lidt turisme herude, og det er vores genfundne bro. Broen har været dækket til igennem mange, mange år. Så i dag, når man står derude, så risler vandet nedenunder, og man kan slet ikke forestille sig, at den bare har været fuldstændig gemt væk for omverdenen. Så ser man Himmelbjerg, så skal man også ned og se den genfundne bro. Jamen, jeg hedder Flemming Jacobsen, og jeg er direktør her på Skønne Hotel Vejle Fjord, som ligger imellem Vejle og Julesminde, helt ud til Vejle Fjord, omgivet af en fantastisk park og et helt unikt spa-anlæg. Jamen, historien går helt tilbage til slutningen af 1800-tallet, hvor Christian Saugmann, som var læge, havde fået tuberkulose og har været i Bøhmen og blev kureret for det, og ville så til Danmark for at arbejde med tuberkulose. På det tidspunkt var der ikke nogen, der arbejdede med tuberkulose i Danmark. Vi er jo placeret i helt fantastiske rammer, fredfyldt, den skønneste natur, der findes, dansk skov, når det er bedst. Vi ligger lige ud til Vejle Fjord med egen bådebro, så der er mulighed for fjorddyk. Det var også det, der var det helbredende i gamle dage. Det var kolde og varme bade. Så var det frisk luft, lange gåture. Derfor er vores stier ikke stier, de er kurveje. Alle har et navn, og det brugte man dengang til at se, hvor langt var man nu i sit forløb. Så der er forskellige hældninger på de forskellige stier, så kunne man tage den bakke godt, så var man klar til den næste igen. Hotellet har 116 værelser, hvoraf den største del ligger her i hovedbygningen. Og de fleste værelser i hovedbygningen, de har jo udsigt ud til parken. Så det gør, at selvom man er på værelset, så har man stadigvæk den her park nærmest trukket ind på værelset. Jamen her er vi så i vores restaurant, som faktisk er den helt gamle spisesal fra sanatoriens tid. Vi har lige ændret lidt i konceptet, men ikke meget. Når man er på ophold herude, så er det ikke som sådan et decideret kurophold, fordi så skal man være her i lang tid. For os er det den fysiske og mentale velvære, der er det vigtigste. Jamen nu er vi på vej ind i vores termiske bade. Vores første bassin her er et stort opvarmet bassin. Det hedder Panoramabadet, og det er udelukkende, fordi der er den her fantastiske panoramaudsigt til badet. Og der er der lidt grotter og bænke, man kan sidde og bare slappe af og nyde livet. Herinde er det, vi kalder for sommerregn, som er fine, bløde, varme stråler. Så kommer vi over i en lidt mere meditativ afdeling. Vi har et champagnebad, som modsat et klassisk spa-bad, så er det små fine bobler, ingen larm. Herover har vi vores lydbad, og der er ikke meget lyd i det lige nu, men det er fordi, at man skal være i badet, og så ligger man ørerne under vand, og så er det ligesom at få et par hovedtelefoner på, og så kommer der en dejlig meditativ musik, og så ligger man bare og slapper af i det varme vand. Vi ligger i nogle fantastisk naturskønne områder herude, og herinde i vores skovsauna afholder vi saunahus. Og en saunahus består som regel af 3 ture i saunaen,
Og efter tur 2, så går man ned og tager et dyk nede i Vejle Fjord, og det er utroligt populært. Ja, her er vi så inde i thalasseafdelingen, som jo er helt unik for danske forhold. Det er et stort, kæmpestort saltvandsbassin. Der er mellem 6-8% salt i vandet her. Og det gør, at man sådan set bare går i bassinet og lægger sig, og så flyder man helt automatisk i bassinet. Ej, det er mærkeligt, men det føles, man føles helt sådan let, ja, som en ferie. Jamen, det er jo lækkert. Det er, der er mange muligheder, der er en god fysisk ramme. Og det er jo super lækkert. Man har lyst til at komme tilbage i hvert fald. Det er Søren Sørøver, det her, og jeg hedder Lone Landmand, og vi bor på Brandbygård, som ligger lidt syd for Odder, næsten ud til Horsens Fjord. Vi står ved vores lille vejbåd, som er sådan en lille selvbetjeningsbutik, hvor vi har vores grøntsager, der lige er i sæson. Vi har noget øl fra vores bryggeri, og så har vi et lille forlag. Ja, det er en økologisk gård, og det er fordi, det er en selvfølge for os, at når man skal dyrke mad til både til mennesker og dyr, så skal det selvfølgelig være uden brug af giftstoffer. En del af det, vi høster til vejbåden, det har vi inde i drivhuset. Men egentlig så er vores grøntsagsdyrkning beregnet til at tilberede i vores køkken, og så dele ud til vores arrangementer. Vi har bryllupper, vi har fødselsdage og konfirmationer og koncerter, kulturarrangementer. Og det betyder også, at Søren og jeg, vi kan nøjes med at udnytte en ret lille del af gårdens areal, og det er omkring en tiende del af arealet, vi dyrker noget på, vi høster. Smaskepot. Og de 9 tiende dele, dem har vi lagt ud til natur. Kom, kom. Alt det, vi gør nu med at lave vin og lave øl og, og dyrke så varieret. Ja, de gode sager. Det har vi bare lært os selv. Det er Smaskepot. Hun er en gammel pensioneret uldgrisso, og har fået de unge, hun skal have gennem tiden. Så nu får hun bare lov til at være pensionist her. Så går hun og hjælper os med at rydde stykkerne igennem. Der har vi haft kartofler sidste år. Det går hun og rydder op i. Fjerner alle de kartofler, vi ikke har fået med op. Og så fjerner hun alt, hvad der er rodukrudt. Så når vi skal dyrke kartofler her til næste år, så er vi sådan rimelig bund. Det her, det er en række med meget, meget frodig spinat, som vi har høstet af til vejbruden i lang tid. Men nu er de ved at gå i blomst, og så har jeg hævet alle sammen op af jorden. Men så får de bare lov at ligge herinde, for så begynder spinatplanterne at blive nedbrudt og formulet, og så giver de gødning til tomatplanterne. Jeg kom faktisk for at købe grøntsager for 11 år siden. Og tredje gang, jeg kom efter grøntsager, så blev jeg. Man behøver ikke at lave stordrift og have kæmpe arealer og intensiv dyrkning. Tværtimod. Der er lige præcis alt det arbejde, man kan ønske sig og lidt til. Altså, vi arbejder fra solen står op til solen går ned. Men ja, der er rigtig meget arbejde, og vi skal passe på, at vi ikke arbejder for meget. Men i og med, at det er det, vi elsker at gøre, så føles det ikke som arbejde. Hele bygningen her bærer jo præg af genbrug. Det er af genbrugselmaster, den er lavet af genbrugsspær fra drivhusbyggeri, og borerne, det er store kabeltrumler. Alting er dyrket af os, og alting er forarbejdet af os, og når vi har arrangementer, så laver vi maden, og vi serverer maden, og vi tager som regel også opvasken. Det vi kan, og det vi gør, det gør vi sammen, så det er fuldstændig koblet op på Sørens og mit liv sammen. Det er det, der bærer det hele igennem. En af de ting, hvis du spørger mig, jeg synes, man skal gøre sig selv en tjeneste at gøre, når man kommer til Horsens, det er også, når man går en tur i byen, så husk at kigge op. Fordi på en masse af byens facader og gavle, der har Horsens Kommune lavet gadekunst. Og det er selvfølgelig gadekunst i en lidt mere kontrolleret forstand, fordi det er noget, vi har betalt nogle kunstnere for at komme og lave. Men for eksempel det store værk her er lavet af Peter Birk i 2018. Vi har omkring 40 værker rundt omkring i byen, og vi har faktisk sådan en helt rute, man kan gå rundt igennem byen. For mig er Horsens et billede på, at man kan meget mere, end man tror, for hvis man har de rette rammer til det. Det synes jeg også, at Kunstmuseet er et fint eksempel på, at vi faktisk igennem de sidste 38 år, eller hvor mange år museet har eksisteret, fået et rigtig flot museum, på trods af, at vilkårene til det ikke er så store, fordi vi jo egentlig er i en provinsby. Og det synes jeg, at vi har rigtig mange ting, at vi har også det store, flotte fængsel. Det er lidt det samme, det der med, at selvom byen ikke er stor, så kan den faktisk godt rumme rigtig store ting. Og det synes jeg, at kun man kan lade sig inspirere af. Jeg hedder Marit Bøge Pedersen. Jeg er museumschef for Museum Horsens. Det er fængselsmuseet, vi har i baggrunden. Velkommen til verdens røvhul.
Det er ikke os, der har fundet på det. Det er indsatte. Sådan her så det faktisk ud i alle cellegange, da det blev etableret, eller først stod sådan helt færdigt. Og det er simpelthen udtryk for, at det er sådan et panoptisk, kalder man det, princip, hvor man vil kunne overvåge uanset hvad. Man har simpelthen et overblik over alt, hvad der foregår. Det er jo dybest set det går ud på, når man er blevet sat i fængsel. Så skal man afzone, og så skal man ikke ud igen. Man skal blive indtil man har afzonet sin dom og kan forlade det. Hernede der har vi nogle af de ældre historier og noget om 2. verdenskrig. Op på 4. etage der har vi om den nyere historie, altså fra op til 2006, og omkring rockerkrigen, den store rockerkrig i maj 90'erne. Og nede i kælderen, der har vi historien fra for cirka 100 år siden. Men nu, vi har de her celler, som har forandret sig over tid. Vi har haft små celler, vi har haft store celler. Så er det jo faktisk også meget udtryk for, hvordan fængselsvæsenet i det hele taget ændrer sig. Det, som er faktisk ret centralt i forhold til at sidde i fængsel, det er, at når man er i cellen, så er der ret stor sikkerhed omkring ro i et fængsel. Det er så snart mange er samlet, at uroen kan opstå. Det hele taget gik rigtig meget ud på i den første del af den her nye strafafsoning, at man skulle sidde for sig selv, overveje rigtig grundigt, hvad det var, man havde gjort, og så kunne man komme overens med vor herre, og så håbede man på, at man kunne komme ud som et bedre menneske. Så er vi kommet ind i kirken. Oprindeligt var der kirkepligt. Men kirkepligten var, at man blev ført op, og ingen måtte egentlig sådan rigtig omgå hinanden. Det her var så faktisk det eneste sted, hvor betjente de måtte have pistol. Og det er jo et spørgsmål om, at det var her mange mennesker samlet, at risikoen for, at der skete ballade og uro og ulykker, den var størst. Nu skal vi til at slutte af. Det er vejen ud af fængselsmuseet, og det var sådan set også vejen ud for måske den allermest kendte person, som har siddet i vores fængsel. Carl August Lorentzen, og han begik det ene tyveri efter det andet. Han drak for meget, han røg i spjældet, han drak for meget, han røg i spjældet. Og så endte han her. Hans kone Lona, hun ville også skilles. Og det kombineret med forvaringsdommen gjorde, at han udtænkte en vanvittig plan. Og den startede her. Han ved, at der er et hulrum, for det kan føre ind under en trappe. Og så starter ellers et projekt, som står på i 11 måneder og fører til, at han graver en 18 meter lang tunnel. Og lille juleaften i 49, efter 11 måneders arbejde, hver eneste nat, så flygter han ud af fængslet. Men han er ude i 6 dage, og så bliver han ført tilbage. Jeg hedder Jimmy, og jeg har en lille restaurant, der hedder Jimmy's. Det er et sted, hvor jeg kan gå og hygge mig lidt og lave mad, som jeg godt kan lide at lave det. Sådan at man også kommer lidt væk fra dagligdagens hamsterhjul. Det er en lille intim restaurant, hvor gæsterne skal være i centrum og i fokus. Det mad, vi laver her, det er kreativ mad med lokale råvarer helt ned til mindste detalje. Det er jo så køkkenet. Det er også lille og intim. Altså det vi har, det man får her, det er, at man får en 7-retters menu. Vi laver minimum 5 forskellige slags snacks. Så laver vi jo fyldte chokolader og pettifure til kaffen. Så man bruger i hvert fald de her 4,5-5, måske 6 timer på at komme igennem menuen hernede. Ramsløgsolie er lavet med ramsløg ude fra Elbæk Skov. Dræret æggeblomme ude fra Glud. Og så er der farserede morkler. Altså hernede på Jimmy's, altså overskuddet, som jeg får hernede fra, det er det med, at jeg står hernede og laver min hobby. Det er min legeplads. Jamen, sådan en ret som den her med bearbejdelse og råvarer og så videre, den tager måske 12-14 timer at lave. Så det, jeg prøver at bestræbe mig på, det er jo at lave nogle menuer og nogle råvarer, som er helt klart i den højeste ende. Der er ikke noget, der er tilfældigt. Hver detalje er der nogle mennesker, der vier deres liv til netop det produkt, som vi laver en ret ud af. Når man er i Horsens, så skal man også huske at kigge alle de steder, man måske ikke nødvendigvis havde tænkt, man ville gå hen. Altså baggårdene. For byen er også kendt for at have nogle rigtig hyggelige baggårde, hvor der også gemmer sig alle mulige gode ting. Blandt andet her gemmer der sig nogle butikker og en café. Og så gemmer der sig det her rigtig fine
værk, der er lavet til Horsens af Daniel van der Nogen. Og det er jo et værk, man er nødt til at gå lidt på opdagelse efter, fordi det kan man ikke se ude på gågaden. Så vi har både fra de helt store, altså gavlmalerierne og de der store wow-ting, så har vi de mere klassiske skulpturer, og så har vi også alle de ting, der gemmer sig lidt under facaderne, hvor man ligesom skal gå lidt på jagt for at finde dem. Jamen, jeg hedder Owen McGill Madsen, og jeg er ejer af Café Grand og Møer inde ved siden af. Og vi ligger hernede i det latino-kvarteret i Horsens. Man kan sige, dejlige, hyggelige små gader i Horsens. Det er en dejlig, livlig café med en masse aktiviteter. Vi har enormt mange antinkoncerter. Det er da mega hyggeligt. Der er en dejlig gågade, og der var nogle fede butikker, og der var noget lige at kigge op ad de her sådan, sidegader, det ser så hyggeligt ud. Helt så hyggeligt. Det er faktisk rigtig hyggeligt. Det er virkelig hyggeligt. Jeg elsker at være her. Jeg er selv musiker, og var musiker igennem 20 år. Så en ting er at tage til en koncert, hvor der er 2, 3, 4, 5.000 mennesker. En anden ting er at tage til en koncert i meget, meget intime rammer med små 100 mennesker, som sidder og får god mad, og så går Mads Langer eller Tim Christensen på scenen, er en helt unik oplevelse. Det er simpelthen stemningen, menneskerne og så alle vores skønne gæster. Altså, der er bare altid god stemning. Jamen, her har vi vores lille tagterrasse, som binder vores to restauranter sammen. Jamen, der er sket meget i Horsens. Horsens er jo gået fra, hvad kan man sige, en arbejderby til at blive en kulturby. Nu bor jeg selv i Aarhus, og til tider vil jeg næsten sige, at der sker mere i Horsens, end der gør i Aarhus. De er virkelig gode til at skabe de her kulturoplevelser. Det her det er mere vores lille gourmet-restaurant, og man kan sige, prismæssigt, jamen der ligger det i den lave ende i forhold til, hvis man kigger Aarhus, Odense osv., men kvalitetsmæssigt ligger vi i den høje ende. Jeppe, som er derude, er gammel landsholdskok. Så har vi Roy derinde, som har arbejdet inde på Frederikshøj, som er en Michelin-restaurant inde i Aarhus, og har nu valgt at komme ned til Horsens på restaurant Mør. I bund og grund så er det jo en meget ydmyg by. Der er ikke så store armbevægelser. Generelt så er folk, de kan godt lide at hygge og tage ud og hygge sig. Og når jeg snakker med mine kollegaer rundt omkring i landet og fortæller om vores små restauranter her i Horsens, jamen altså, jeg synes det er imponerende, at en by som Horsens har så stort et kulturliv og kommer så meget ud, som de egentlig gør. Jeg hedder Karin Morsbøl. Jeg er keramiker, og jeg bor her i Voresbro. Her har jeg simpelthen et kæmpe værksted nu, og har mest åbent i sommermånederne. Det er Gudenåen. Det er jo landets største å, som jeg faktisk for et par år siden fik status af at være en flod. Så der har jo været vadested her, hvor Voresbro siger navnet. Og det er jo sådan nærmest trafikknudepunkt, og jo et gammelt, historisk set vel et af de ældste bosteder, der har været i landet. Vi har et svanepar her på åen, som næsten hvert år leverer en 6, 8, 10 små svællinger. De giver altid en lyst til at gå ind og bruge den smukke form, som en svane jo har. Jeg hygger mig med at lave de her svanefade, hvor jeg bruger lidt den her runde form til at få svanerne ind og lægge sådan i et favntag herinde. Jeg har en masse plads i mit værksted. Meget mere plads, end jeg kan bruge selv, så jeg holder en del kurser. De kan lave på et super kort kursus over to gange. Jeg kalder det ekstra, ekstra small. Det er simpelthen 2 gange 3 timer. Der lærer folk at lave ting i de her 2 teknikker. Udover at holde kurser, så har jeg jo også mit lille salgslokale her, mit showroom, hvor man kan komme ind og se, hvad jeg har stående. For eksempel startede jeg sidste år på at lave de her kanoer. Det er jo vældig relevant for området her. Der er masser af kanoturister, der kommer forbi og ikke skal have en kæmpestor krukke med i kanoen. Og så fik jeg den idé, at jeg kunne lave sådan en lille... Jamen, mit navn det er Carsten Clausen. Og jeg har egentlig været her i Jyllandsminde siden 1980, og vi synes jo selv, det er lidt af en perle her på østkysten. Den ligger mellem Horsens og Vejle. Det var der 4 fladfisk i dag. Det var ikke helt galt. 2 hummer i dag. Der lå 16 store kutter hjemmehørende her i Jyllandsminde for 50 år siden. Om sommeren der er det jo hygge herinde på havnen med alle de turister. Mange de kommer jo og snakker, når jeg sådan kommer ind og har fanget lidt og sådan. Og vinteren, det er sådan lidt på en anden måde jo, altså også. Det er jo mere naturen og sådan noget, man så måske cykler og går rundt og gør nogle ting. Start op som fiskerihavn selvfølgelig. Nu er den udvidet en 3-4 gange. Vi har cirka mellem 10 og 11.000 både, der kommer ind hvert år.
Og der er jo 2-3 stykker i hver, så det er jo mange turister. Vi har meget store badestrande på begge sider af byen. Campingplads lige ved siden af havnen her også. Godt et par tusind sommerhus har vi også. Så der er rigtig mange turister her om sommeren. Så det er vi glade ved. Vi er glade ved turisterne. Det er en lille båd, som vi skal ud og sejle i nu. Geir her, den. Sådan en lille passagerbåd. Den må være 12 passagerer med, og den sejler ud her fra Jutsminde. Rundt i farvandet til turisterne, der gerne vil se det. Det er et nyt tiltag i Jutsminde Havturisme her. Det. Hvorfor det er dejligt, det er selvfølgelig, fordi vi har det hele hernede. Vi har skov, og vi har strand, og blandt andet kigger jeg lige over på Palsgaard over, som har betydet rigtig meget for Jutsminde. Blandt andet også udformning i Jutsminde. Palsgaard er et gammelt gods. Gods er skov. Det er faktisk en lidt spændende historie. Opkøbt også fra Jan Nyland i 1912. Men det røv så løs flere gange i isvintrene. Der mistede den begge sine hovedanker faktisk. Og det ene, det blev så fundet af nogle fiskere nogle år senere. Og det er det, der ligger inde på vores store mål, som vi siger. Vi sejler en tur ud rundt i bugten her. Jeg fortæller dem lidt om Fregat Jylland, som lå opankret hernede fra 12 til 25. Og det er den ene tur. Den anden tur, den går så over til Endelave, som hvor der er lidt længere sejlere. Det er faktisk en tur, der tager en 6 timer alt i alt. Vi sejler over først og ser sælerne derovre på Møllegrunden. Og der er masser af sæler, så der er altid sæler at se derovre. Og det giver jo mulighed for de mennesker, som kommer til Jutsminde, som ikke har en båd. Så har de altså en mulighed for nu at selv at komme ud og sejle. Jeg hedder Marie Knudsen og arbejder hernede på havnen i Jutsminde. Og her i Havns Café Isbar er det primært det her is og desserter. Vi har også lidt burger og lidt sådan cafémad. Men hvor Nord Bistro, der er det lidt mere fisken nede fra havet og nogle stjerneskud og lidt maritim bræt og så videre, som vi primært kører der. Jeg startede med at arbejde hernede som isdronning som 13-årig. Og så synes jeg bare, det her drive og det her, alle de her glade feriegæster, det er bare helt fantastisk. Og når man først har det fået sådan ind under huden, så kan man ikke undvære det. Så det er simpelthen derfor, at jeg nu mange år senere, som 27-årig, stadigvæk er her. Og så har jeg så været så heldig at få den mulighed at kunne købe mig ind i de her forretninger. Sådan at det er ikke bare mit arbejde, men det er simpelthen en del af mit liv og min hverdag. Jamen nu har vi bevæget os over på den anden side af havnen, og jeg synes, vi skal prøve at begynde at give Havnemuseet et besøg. Det er jo svært at vælge sådan en brød til musik her med masser af gode tilbud, men vi bygger selv fiskehuset der, og så købte vi så hele vejet. Det er en fuldstændig tro kopi af skib herinde, og man kan sejle ud, og man kan sejle ind i havnen, vende med skibet. Jeg kan godt lide at sejle lidt med den, ja. Nu må vi må højt sejle 3 sømil herinde i havnen. Og nu er vi allerede her på 4,5, så det er, vi må hellere komme ud i en fart. Så er vi ude i sejlen nu, og det er fuldstændig ligesom sejlen et rigtigt skib. Men her kan vi se, nu er vi på vej ind i den gamle havn faktisk. Og vi kan se Havnemuseet, det er den gule bygning her. Ja, det er også et lille hjørne, som vi egentlig er lidt stolte af. Vi har talt meget om Fregat Jylland, som lå opankret herude i bugten. Og her har vi forskellige ting, som faktisk er fra Fregat Jylland. Blandt andet de her krudtkasser, og vi har en ladestok her. Og det er ting, som vi har lånt over på godset over Palsgaard. Min bedstefar, han var faktisk koksmat ude på Fregatten Jylland. Det er lidt sjovt at tænke sig egentlig, at ens gamle bedstefar, han var med der på Fregatten Jylland. Jeg hedder Bjarne Ottersen, og jeg er udviklingschef for Nordisk Tang. Og så er jeg sammen med min kone Mette, ejer af Tanggården på Endelave. Der er et formidlings- og videnscenter for tang. Jeg var præsident for noget, der hedder Green Cross. Og verdenspræsidenten, det var Mr. Gorbachev. På et tidspunkt sagde han til mig, Bjarne, du bor i et lille land, hvor alle bor tæt ved kysten. Så derfor er det din opgave i Green Cross sammenhæng at se at få gang i noget tang, fordi vi får brug for det. Og man kan sige, at han fik jo ret. Den måde, vi formidler på, det er blandt andet ved at lave forskellige events. Og herunder rigtig, rigtig, rigtig mange tangsafarier. Men vi skal bruge lidt klørtang.
Og klørtangen, det er en brunalge, der står helt tæt ved, ved kysten. Ved lavvandet står den helt på land, og det kan den sagtens tåle. Og det betyder, at den kan tåle de ultraviolette stråler fra solen. Og det er derfor, vi er meget, meget interesseret i at bruge den blandt andet, selvfølgelig til at spise, men også til at udtrække nogle stoffer, som vi kan bruge til solkræm. Så lige snart man kommer på færgen, så er det ligesom, at roen sænker sig. Man kan jo bedst udtrykke det på den måde, at det eneste, vi skal nå herover, det er færgen. Ellers er tiden ligegyldigt. Jeg har aldrig ur med eller noget, når jeg går ud. Jeg vil sige, at altså, det er jo et lille samfund. Der kan selvfølgelig være, som alle mulige samfund, der kan det være små konflikter og alt sådan noget. Men når det virkelig gælder, så står man sammen, og så hjælper man hinanden. Og så er det rigtig hyggeligt, det er autentisk. Når vi har gæster udefra, jamen, så hilser man på hinanden. Så er vi tilbage på Tanggården. Som lige er lagt til tørre på de her bakker. Mange tager fejl af, at man skal tilberede tangen lidt, før man får smagsstofferne frem, og før man får hele umami-delen, som vi jo alle sammen går efter. Og det er en rigtig god neutral rapsolie. Det tager få sekunder at riste tang. Det er havets bacon. Den hedder egentlig søl, eller på latin, når vi snakker internationalt, så er det palmaria palmata. Jeg hedder Birgit Juel Martinsen. Jeg passer lægeurtehaven som en del af mange af de ting, jeg laver her på Indelave. Altså, der er ikke så meget på Indelave. Det er jo en lille ø. Det er så lille et samfund her, så rigtig meget er drevet af frivilligt arbejde. Når noget er nødt til at lukke. Altså, man skal drive det, men det kan ikke... Det kan ikke bære noget kommercielt, så bliver det til en forening. Så vi har foreningen Indelave Skole, foreningen Indelave Lægeurtehave, Museumsforeningen. Ja, der er mange flere. Og den er jo drevet af frivillige igen. Så er det faktisk sådan resultatet af de lange vinteraftens nørklerier, der bliver solgt herinde. Man kan ikke undgå at komme til at kende nogen. Man skal være kasserer i den ene forening og menigt medlem af den anden. Der bor omkring 150 fastboende herovre. Og der er også nok rigtig mange af dem, der så bor her. De har også en eller anden form for bolig over på fastlandet, fordi det er lidt svært at få det til at hænge sammen, hvis man skal noget. Så på fastlandet så går den sidste færge altså hjem kl. 17.15 i hverdagen. Det er her, kaninen starter. Det var mig, der sådan kom på det forslag, at man som en del af Aktiv Ø i 2018, faktisk i forbindelse med, at skolen lukkede, og der var sådan lidt krise, nu skulle der ske et eller andet på Indelave. En gåtur øen rundt på en 5-6 timer, det kunne være en god aktivitet. Så det foreslog jeg. Og et eller andet sted i hele den her proces, var der nogen, der kom på den her rigtig gode navn med, at det skulle, i stedet for Caminoen, Indelaves Camino, så var det naturligvis en kanino, fordi vi har alle vores kaniner herovre. Ja, sådan rent fagligt, så er jeg uddannet i litteraturvidenskab. Jeg oplevede egentlig, at der var sådan et sammenfald mellem det, man oplever, når man vandrer, og når man skriver, at begge dele sådan kan noget. Og så kom den her idé med, hvad hvis man kombinerede det? Men det... Det, der så sker på en writer's walk, det er, at vi går længe nok til, at vi sådan har gang i fødderne. Og sådan. Så beder dem også sætte sig ned, og så får de en notesbog. Og så kan det for eksempel være, at jeg beder dem om lige at døde og mærke efter. Kigge ud på havet. Og så beder jeg dem om at skrive en tekst. Skrive uafbrudt i 10 minutter, der skal starte med, jeg er havet. Så når folk har skrevet, så tager vi lige en snak om, hvad skrev hver især. Og typisk så bliver de andre overrasket. Nå, var det der, du var i dine tanker? Og der er jo netop ikke noget, der er rigtigt og forkert, fordi det handler jo om simpelthen bare at få skrevet. Og det er den oplevelse, som jeg også gerne vil have, at folk får, at alle kan skrive. My name is Massimiliano Camelli. I'm a chef. We are in order in the main street.
And this is our restaurant and shop. Og jeg er Camilla, jeg er Maxis kone, og det er derfor, at vi har åbnet en restaurant her. It's different. But it's fine. And we took 6 months to rebuild totally from the ground. So we bring this mosaic from Toscana, we do ourselves. Like where I come from a little village from Italy. So this arch remind the shape like my place in Italy. So our kitchen is a traditional Italian kitchen. Very simple, very tasty, very nice, where the ingredient is a primary aspect of the kitchen. And you have to respect also the season. This is my chef, John. Open kitchen because chef is like a show. And this kind of ingredients, quality combined, make a good dish, but it's not enough. The skill with my chef after years make this kind of the final balance, the perfect balance. Food have to be good. Your tongue is the soul, the taste, you know? If you don't have the taste, the soul, the plate is flat. Jamen, vi ved jo, at folk de gerne vil have mere, når de har fået noget godt inde i restauranten. Vi har hvidvinene, og vi har rødvinene, og naturvinene. Og hvad kan man sige? Vi har vores lækre parmesanost, som er lavet på den røde ko fra Valtellina. Vi vil ikke uddanne og præge over for folk, men vi vil gerne være med til at præge, og vi vil gerne være med til at stille til rådighed, således at folk de får lidt en smagsoplevelse ud over det sædvanlige. Jamen, jeg synes bestemt, man skal komme hertil. Altså, jeg synes bestemt, hvis du kommer her, du kan gå ud og shoppe, du kan parkere en mand her, og så kan du gå ind i tøjbutikker, hvis du er kvinde. Du kan gå rundt ind i små specialbutikker også og kigge. Der er naturområdet hele vejen udenom. Den buner jo af små gratis oplevelser også. Så det er jo ikke noget med, at vi skal i sommerland, og vi skal på store dyre udflugter. Altså de små ting og dejlige skove og bakker og strand og vand. Altså, det er ikke dårligt. I Odder kan man godt. Hej, jeg hedder Bodil, og jeg er født på den gård, vi står på her nu. Vi går ind i vores gårdbutik, vores lille gårdbutik, hvor det hele det startede for snart 15 år siden. Hvor jeg havde en lille mølle, hvor jeg malede vores eget mel, og vi bagte lidt brød, og så lavede jeg lidt syltetøj. Sådan er den sådan lige så stille vokset vores virksomhed. Det er sådan lidt en mormorforretning, jeg har lavet, ikke? Det er sådan nogle ting, jeg er vokset op med. Min mor, vi slagtede jo selv, og vi havde en kæmpe frugthave, og hun henkogte jo alting. Vi har faktisk kun åbent 3 dage om ugen. Torsdag, fredag, lørdag. De andre dage bruger vi på at gøre klar til at have åbent. Så kom vi herover på den anden side af gårdspladsen, hvor vi har etableret et slagteri. Og det er virkelig en skam, at der ingen lugt er på filmen, fordi det her dufter simpelthen så godt. Det dufter af friskrøget bacon og spejepøls. Mmm, lækkert. Og det er det der lidt med holdningen, ikke? Altså holdningen til, hvad sker det med de råvarer, som vi som landmænd bruger hele vores liv på at producere? Det er det, vi tager hånd om her. Det er min datter, og hun er vores medarbejder herovre. Det har været halvdelen af mit liv, har vi jo haft fru Møllers Møleri, så jeg er jo blevet voksen sammen med det. Og det har udviklet sig fra en lille gårdbutik til noget, vi ikke rigtig havde forestillet os. Vi har bare lavet det, vi synes, det var sjovt. Man går op og se dyrene heroppe, og så kan man komme ned og købe koteletten. Det synes jeg er fedt. God kvalitet, det er hyggeligt, det er en udflugt. Så kom vi ind i vores lille ismejeri. Vi laver selvfølgelig is her på gården, og det er ikke vores egen mælk, fordi vi har ikke en mælkekøer. Men ikke ret langt herfra, 3 kilometer, der ligger der en gård, hvor jeg henter frisk gårdmælk hver uge, og så laver vi vores egen is. Vi kunne faktisk godt lide deres brød. Og vi har faktisk også købt en halv gris her engang. Når man kommer ud til os, så oplever man jo også, at det er et levende landbrug. Det er jo ikke et museum eller en udstillingsgård. Det er simpelthen et sted, hvor der sker noget. Hvor er museet? Jeg kunne ikke se potentiale i det. Det kunne hun. Det må jeg sige. Der tog jeg fejl. Det har betydet, at i stedet for at lave en stor del kvantitet, så laver vi meget kvalitet. Så på den måde har det betydet mere spændende hverdag omkring det at producere kor. Vi kommer tit. Vi bor inde i Aarhus. Og nu er der barnebarn på besøg. For hende, der er bybarn, ud og klappe en ko. Det er bare dejligt at komme her.
Herinde der har vi vores kreaturer, som vi feder op til slagtning. Og det er jo vores hverdag. Så derfor så har de altså ikke nogen navne. Fordi jeg kan jo ikke stå hver søndag, når vi skal levere til slagteriet og sige farvel til Perle og Polle. Og det synes jeg er mega fedt, altså at man kan forklare sit barn, her er et dyr, det skal slagtes, så vi kan få en pølse. Jeg hedder Lone. Jeg hedder Jørgen, og vi er i Bjerre lige uden for Odder. Og vi har Bjerre og Bed & Bath. Så vi har lavet et lille køkken, hvor man kan lave alt det mad, man vil. Så er der et lille område her til afslapning, spisestue, hvad du vil, som går direkte ud. Og når man er på den her side af huset, så føles det ligesom om, man er i ingenmandsland. Her er virkelig roligt, her stille om natten, der er, hvis der er stjerner, så er der meget, meget klart. Det er primært Lone herinde, der laver kunst. Jeg laver nogle brændte skulpturer, men ellers så bliver det brugt både som atelier og værksted. Og så bruger jeg det til meditationsgrupper. Vi havde sommerhus ved Rude Strand, og det var på den måde, vi ligesom opdagede byen her faktisk, og området. Altså hver gang vi kørte til Formøllers, så kørte vi jo igennem byen her. Du er så tæt på naturen, Sondrup Bakker har du. Vi har jo Rude Strand inden for 5 km, som har Østjyllands bedste badestrand. Så om sommeren, så summer det herude af tyske, hollandske, schweiziske biler og danskere. Jamen normalt, så vil det her område måske være noget, man bare lige kører forbi på motorvejen, uden at vide, hvad der egentlig sker her. Så der er flere af vores gæster, som bliver meget overrasket over det, og som faktisk vælger at komme igen, fordi de er slet ikke færdige med at være her og med at opleve ting.